Nå, Claus. Velkommen til nummer 24 afsnit. 24 afsnit? Ja, det er da nummer... Er det ikke i dag, det er jul? Jo, det er så. Det bliver godt nok spændende i aften. Hvad skal du lave i aften? Det bliver jeg regnet med, at jeg skal have nogle chips. Og så et par brune kartofler, og så noget... Ølsovs. Ølsovs? Skal vi have ølsovs i aften? Ja, okay. Så er det lidt, der kommer snigende her, hva'? Nå, ja. Det er sgu da julemanden. Ja, det ligner det her. Halløjse. Har I noget øl? Åh, oh, jeg vidste. Han er jo stået her. De sidste... Jeg låner lige den her, fordi nu skal jeg blive her lige lidt. De sidste 24 år siden, der har han rendt rundt og talt slanderne. Ja, jeg har godt set, at han har rendt rundt her nu. Vi har lige glas her til dig. Mm-hmm. Du kan godt have en øl simpelthen. En dag, der får du faktisk med god samvittighed i forhold til det her. Jeg tog også, jeg tog lige en enkelt med. Har vi noget øl til i dag? Åh, ja. Åh, den. Åh, ja, hva? Hold da op. Må du ikke lige, vi kan klare den? Vi kan prøve. Du ser ikke glad i julemand. Det er nærmest en julegave, den der. Ja. Så er en dejlig lækker 5,7% fra Svingende, ja, fra Bryghus. Hvis det okay. Kun er 5,7%, så kan man faktisk fordrage sig sådan en helt alene, hvis man kan stå bagefter. Det tror jeg ikke, man kan. Det er derfor, vi sidder faktisk ned meget af tiden også. Så vi ja, det er en god idé. Det er en ordentlig øl. Ja, det er jo en øl, der er tappet for Danish Beer Import. De har jo en masse øl på lageret faktisk for næsten et andet samtlige bryggerier. Jeg bruger en del af det til rensdyrene. Jeg har ikke haft tid til at drikke så meget selv. Okay. Men rensdyrene, de skal sgu have noget, fordi der er ikke rammer en sne i år. Nå. Og de plejer at slå tørsten med sne, det kan de jo ikke. Så derfor får de juleøl. Kan de godt lidt... finde vej så? Nej. Nå. De er ikke bedst på. Der er man altså nødt til at rende foran nærmest. Men man har en ekstra Rudolf til at løbe foran. Ja. Det er jo faktisk en jule, det hedder. Det er fares øl. Fares juleøl her. Og så er der et billede af en mande mos. Nu kan jeg altså ikke vente længere, nu vil jeg smage den. Det er mig. Godt så. Fares kan ikke, har vi glas alle sammen? Ja. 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 Det er godt nok en ordentlig fætter, men det har vi hørt før. Løb. Hold da kæft, mand. Nå, vi starter ud med julemanden. Ej, for søren. Hold du skal dreje glas lidt på skrå. Der er sørme. Ej, den er dejlig. Det ser flot ud. Fyldig og farverig. Kan du sætte glas på skrå her? Ja, det kan vi da. Se her. Det var godt. Det er en julegave. Tak for det. Det er faktisk en god julegave at få. Skal vi lige have lidt skum, og så bare rette den op nu. Er det nogen af jer, der har luret med, at I får en julegave i aften? Jeg har bare sagt til min familie, I behøver ikke give mig gaver, så er jeg fri for at give dem gaver jo. Jeg skal kun have tomme glas. Nå. Jamen, har du noget at fylde i dem så? Ja. Har du været ude og aflevere det hele, eller skal du først afsted i aften? Ja, det er det, der er problemet. Ikke? Jeg skulle gerne være nogenlunde sober, når det foregår. Ja. Og man ikke sætter sig ved siden af skorstenen, i stedet for at krave ned i den. Ja. Ja, det kan godt se, det bliver hårdt. Det kan ske i de bedste familier. Ja. Skal vi ikke prøve at smage på det her? Skål. Skål. Ja. Skål. Det kan man altså godt blive afhængig af. Bare lige en enkelt, ikke? Altså flaske. Ja. Du ser lidt mut ud, Claus. Jamen, jeg kommer til at tænke på, det må jo være en opskrift, som John Rasmussen fra Refs Vindinge har lavet i sin tid. Og han er jo ikke blandt os mere, men han lavede noget meget godt øl. Ja. Den kære John på Refs Vindinge. Den smager så skål. Ja, skål. Ja, man trænger lidt til anden ben. Ja, den derovre fra. Hvad er den så? Det er fantastisk god øl. Den er virkelig dejlig, ja. Så jeg tror også, jeg springer rødvin over i aften. Jeg vil have øl. Ja, fordi rødvin, jeg vil have øl. Det giver også meget mavesyre. Jeg vil have mere øl. Ja, men det kan vi få. Ja. Masse øl. Refs Vindinge, det er jo der, hvor de er nødt til at drikke i arbejdstiden. Det er kvalitetskontrol, kalder de det. Ja, det er klart. Okay. Nå for fanden. Hvor langt regner du med, at sådan en rensdyrflok og din kane, den kører på sådan en juletid her? Ja, der er jo altså 6 rensdyr, de skal have. I hvert fald 2 i timen, ikke? Er dem her? Ja. I den her størrelse? Det er måske lige overkant, fordi de skulle gerne kunne drikke den sådan ind i munden, og så kommer den ud. Men der skal også være nogen til at hjælpe dem. Og det er mig, der så skal stå og holde flasker hele tiden. Ja. Og så af, så skal det man... En tom og det er genbrugsflasker, så jeg skal hen og aflevere dem i automaten og have penge på det. Ja. Ja. Så det er lidt rende frem og tilbage. Det er faktisk mere. Jeg løber mere end rensdyrene gør. Ja. Det skal jo støtte dansk retursystem. Det skal man jo. Det er det, man skal. Kan man bruge for sådan en stor flaske ind igennem sådan en lille...
øl. Ja, hvis du tænker den lidt. Ja, vi kan fortsætte med at starte med den tynde ende jo. Ja, og så må man se, hvor den ender. Ja, der står altid bunden først, bunden først. Ja, bunden først. Ja, man bunder først, og så går man op, og så smider man bunden først i retursystemet. Vi smiler til Johannes. Skål. Ham, der sidder deroppe. Skål. Skål, og glædelig jul. Mm. Og vi ønsker dig godt arbejde i aften, mange kære tak. Julemand. Og glædelig øl. Glædelig øl. Glædelig øl. Ja, nu var jeg lidt hurtigt. Undskyld. Ja, men du har også tørstet de sidste 24 afsnit. Ja. Ja, jeg tror, det var det for denne gang. Glædelig jul, og se med på kanal 6000, når der kommer andre skøre udsendelser. Det bliver spændende, stort og så lækkert. Øl, øl og mere øl. Det er det skønneste jeg vil. Øl, øl og mere øl. Det er og bliver min store kærlighed. Der er nogen der elsker kaffe og snaps af fingerbøl. Men spar mig for andre laster. Det var sjovt, hva'? Nej, det var ikke sjovt. Det var en dum bemærkning.